Alle sammen og velkommen til den her video. I dag bliver det en lidt mere anderledes video og interessant video for jer nok. Jeg skal gøre lidt klar til, at jeg skal afsted i morgen. Jeg skal til Gedser i morgen. Og så tænker jeg faktisk, at jeg vil filme lidt af min dag i dag. Nu er klokken ved at være 9, så jeg kan filme et godt stykke i dag. Rosa, min kat vil gerne være med. Så jeg vil filme, at jeg vasker op på et tidspunkt, hvis jeg gør det. Og så når jeg vasker tøj og alt muligt, og opdaterer hen ad vejen, hvad jeg laver og hvad jeg skal og så videre i løbet af dagen. Men ja, jeg tænker egentlig bare, at I skal glæde jer til at følge med i den her video. Det bliver lidt mere anderledes, end hvad jeg har lavet de sidste 2 gange, hvor jeg ikke har klippet eller noget som helst, som I også har set. Men glæd jer, så følg med. Jeg varmer min mad op. Jeg har lavet lasagne her i forgårs, som skal spises i dag. Ja, det jeg har brugt, det er et kit, fordi det var da lige, du ved, når man ikke tjener så meget, så må man jo gøre det på en anderledes måde. Skal jeg ikke, I må meget gerne lige prøve at skrive, eller jeg laver også en afstemning inde på min Instagram, om jeg skal prøve at lave mad på budget. Men ja. Så det der i den her, det er, at jeg har købt kyllingekød. Så jeg har haft delt med kyllingekød op. Så har jeg brugt kyllingekød, det der kit, og så har jeg brugt cheddar til toppen. Fordi jeg elsker bare på lasagne, eller lasagnette, eller hvad man vil kalde det, at bruge cheddarost. Det er bare det bedste. Men nu vil jeg lige sidde og spise det her, og så vil jeg se noget Love Island. Jeg mener, der kommer nyt afsnit i dag. Jo, nyt afsnit i dag. Så det vil jeg lige se, og så vil jeg opdatere jer senere. Jeg har fået spist min portion mad, og jeg glemte, at jeg faktisk havde set Love Island. Men det var noget andet Love Island, som jeg ikke lige havde fået set. Så det har jeg fået set. Og så ser jeg lige resten af Crystals Party helt uden filter. Så ja, så nu vil jeg tror faktisk, jeg vil tage mig en bid mad mere, fordi lidt mere sulten faktisk. Så det vil jeg lige gøre. Så vi ses på et andet tidspunkt. Det er tid senere, og jeg har fået slappet lidt af, og jeg har fået slappet af, bare hygget mig, ligget i sengen, set lidt YouTube, set lidt serie. Så nu, præcis Rosa, nu der tænker jeg faktisk, at jeg vil lave en iskaffe, fordi jeg har haft købt mælk, jeg har isterninger, og jeg har det der iskaffepulver. Så ja, så det skal I da være med til at se, guys. Så sørgeligt, jeg har kun 1 tilbage af den her. Og så hvis jeg skal lave iskaffe med resten, så skal det være med noget andet. Hvad står der her? Ja, men vi skal bruge this. Og så skal vi bruge mælk. Det finder jeg lige. Mælk. Undskyld guys, min lejlighed ligner lort, men laktosefri mælk. Og så skal vi bruge et stort glas. Det kan jeg ikke nå herfra. Ja, vi bruger bare det her. Jeg havde min iskaffeglas. Så ja, og så vil jeg lige vise jer, hvordan jeg laver min iskaffe. Sådan en mælkeskummer. Og der tænker jeg faktisk, at jeg vil prøve at putte oven på min iskaffe. Så den vil jeg lige sætte over en gang. Så den skal bare lige op til max her. Jeps, på den laveste max. Sådan der. Jeg ved ikke, om I kan se det. Så der. Åh gud. Ja, så det gør jeg. Så den sætter vi lige over.
er den i gang i hvert fald. Jeg ved ikke, om man kan høre det, men den er i gang på det kolde. Og så blander jeg faktisk min iskaffe op på en lidt sjov måde. Jeg gider ikke at røre det rundt med en ske, så putter det faktisk i en skål. Bruger et piskeris. Og så drejer jeg faktisk bare rundt, egentlig. Det er sådan, jeg laver min iskaffe. Jeg kan godt synes, jeg er crazy og alt det der, men det er sådan, jeg gør det. Ikke døm mig. Så putter jeg sådan så meget mælk her i, og så hælder jeg det bare ned i min skål. Jeps. Det her det bliver en sjov video, kan jeg mærke. Og undskyld, hvis kameraet lige ryster lidt. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan få det fikset. Eller det ryster ikke lige nu, men know what I mean. Så ja, det rører jeg lidt rundt nu. Det er fordi, jeg har glemt min shaker ude på der, hvor jeg gik på STU. Der har jeg glemt min shaker. Og den plejede jeg faktisk normalt at lave iskaffe i. Men ja. Og min mælk er færdig her, kan jeg se og høre. Så nu vil jeg lige finde nogle isterninger frem. Nogle isterninger her, så det vil jeg putte ned i glasset. Altså ikke dømme mig med, hvordan jeg laver iskaffe, guys. Men jeg tænker, jeg vil prøve at vise jer det, fordi jeg kom i tanke om, gud, jeg har da mælk, og jeg har da iskaffepulver og så videre. Nu har jeg så ikke nogen, men ej, hvor jeg havde isterninger. De er så gør ondt kolde. Det er voldsomt. Jeg ved ikke, hvor mange jeg skal proppe i dag. It's cold. It's cold. It's cold. Ej. Jeg ser sikkert fucking sjov ud, når jeg koncentrerer mig. Nu gider jeg ikke mere, for det går ondt i mine fingre. Jeg spænder på at se, hvordan den her video bliver, når jeg er færdig, egentlig. Det bliver lidt spændende, faktisk. Så nu hælder jeg min ice coffee i. Så. Så er det faktisk skum, der er i her. Det vil jeg ikke have med. Men så fik vi den her. Can you look at this? Oh. Ej. Jeg håber, at det bliver godt, det her, egentlig. Det ligner flødeskum, men det er det altså ikke. Ej, det kunne altså også være godt at putte på min iskaffe, egentlig. Flødeskum. Hvad er der, Rosa? Er det rigtigt? Nej. Baby. Lad være med det der. Men ja. Det her, det er mit færdige resultat. Jeg rød lige hurtigt op, så tænker jeg faktisk lige, vi taste-tester egentlig. Og prøv at se, hvor skøn. En sød lille top, den har fået. Nå, væk med den. Altså, mælkeskum, det smager jo ikke af noget, men iskaffen her, jeg havde ikke noget sirup eller noget som helst, men jeg kan prøve at lave en video på et tidspunkt, hvor jeg laver iskaffe, både på min TikTok og YouTube her.
Men lad os taste test. Mm. Mm. Det er godt. Det er rigtig godt, det her. Men ja. Nu vil jeg lige smutte igen, og så vil jeg dukke op igen, når det er, at der sker noget interessant, eller jeg laver noget andet. Så jeg er lige inde og tjekke. Jeg sidder hjemme på mit gamle bosted. Jeg laver ikke så meget. Jeg ligner en lille sæk kartofler, fordi jeg bare sidder udenfor og ikke laver noget. Men der er ikke rigtig sket noget. Jeg har bare været her og slappet af. Men jeg skal vaske tøj i morgen. Fordi jeg blev først hentet kl. 16. Ja, så det bliver jeg først. Ej, der ligger bare fnuller. Nå. Det var lidt ubehageligt. Men ja, jeg tænker, jeg vil lige hurtigt tjekke ind og sige, at jeg er i live, guys. Så ja, jeg ligger bare. Men ja, så jeg er derfor igen, guys. Så opdaterer jeg senere. Okay, hej alle sammen. Jeg tænker bare lige, at jeg vil lave en afslutning på den her video, fordi jeg er godt træt. Og jeg skal også til at spise, så skal jeg bare slappe af. Så der bliver faktisk ikke rigtig noget mere i løbet af dagen. Så jeg tænkte bare lige, at jeg vil afslutte den her video af. Og så jeg lige kan få den klippet sammen og lagt op. Så ja, tusind tak for, at I har set med. Det er jeg meget glad for, hvis I har set med til den her ende. Så skriv gerne ned i kommentaren, hvad jeg skal lave næste gang. Og hvis I vil, så må I meget gerne sub og like. Hvis I vil, det er ikke noget, I skal. Men jeg vil blive glad. Men jeg tænker, jeg vil afslutte, guys. Tusind tak, fordi I så med. Og tusind tak til jer, der skriver søde beskeder til mig. Det er jeg meget, meget glad for. Men vi ses, cuties. Nat, nat.